begrænset os. Og kan I tro på det? Ja. Ja, jeg tømte ud i du er havnekontoret, det er 130-22, ikke? Det tror jeg, det er. Og i dag er det så den 12. juni 1998, og vi er på vej til Menorca. Hvorhen? Menorca. Altså ikke Mallorca, men Menorca. Det er det, jeg kan møde døde i, ikke? Jeg har taget
klart, hva'? This is 970, clear for approach runway 01, report out of 4,000 feet, number 1 now, 4 miles, final 01. Yeah, approach 01, report out of 4,000, jet set 970. Jet set 970 is leaving altitude 4,000 feet left. Report 5 miles on final 01. Report 5 miles, final 07, Hinker, der er fotograf. Det er derfor, vi er særligt rystet, så. Eller overbelyst eller underbelyst. Superfotograf. Men nu har vi haft et par gode dage. En god weekend her på Menorca. Vi er vigtige. Hinker, han har for evigt det. Han har i øvrigt fået en pæn rød farve. Ligesom ja, og Philip, han er blevet brun. Ligesom Anders. Philip Lars, de har fået en rigtig farve, men vi andre, vi er blevet lidt røde.
Det lå ellers godt massivt og solet. Jeg skal lige se her. Nu! Nej, der skal du. Oh, yeah. Hi. Min såkaldte kammerat her, han har delen i mig godt nok bragt mig i en uhyggelig situation. Vi var ude og vi havde fået vin, og vi havde fået virs kaffe, og vi havde virkelig fået noget, en hel del. Og så skulle jeg køre til Værløsbæk, og det var klokken 2:30 om natten. Og på et tidspunkt, lige pludselig, så var en politibil bagved mig.